Og i dag, så åbner vi så endnu et skridt, et milskridt på vejen til, at Horsens får verdens bedste fængselsmuseum. I en helt nybygget underjordisk tunnel, så visualiserer vi historien om Lorentzen, der flygtede gennem en elvemeter lang flugttunnel, som han brugte nætterne gennem 11 måneder på at grave, undskyld 18 meter. Og nej, det er dem, der må tænke det. Vi er ikke ude på at gøre en forbudt til helt. Vi gør ham godt til et menneske. Og fortæller historien om, hvordan mennesket bag trammerne også drømmer om frihed og om at være mennesker. For Lorentzen, han ville jo bare gerne ud til sin elskede kone Lona. Og det er han faktisk bare til at sætte livet på spil for. Ligesom også andre fanger i nutidens fængsler har det. Lorentzen, han beskriver det således. Jeg kunne ikke udholde tanken, at kærligheden mellem os skulle dø. Drivkraften i det hele var lille Lona. Jeg måtte ud og stanse vores kærligheds langsomt hensyn. Inden vi om lidt åbner udstilling, så er der et vigtigt punkt tilbage. Nemlig at sige tak til alle dem, der har kæmpet for, at det her kunne lykkes. Først og fremmest tak til alle fondene, som har støttet udstillingerne. Arbejdsmarkedets Feriefond i forrest, og siden har Nordea-fonden fulgt op med en stor og gavmild støtte på næsten 22 millioner kroner til 5 udstillinger, hvor den sidste åbner i dag. Tak til jer, Henrik og Louise, der i dag repræsenterer Nordea-fonden. Ikke bare for pengene, men lige så meget og høj grad også for at kunne se mulighederne og tro på projektet, mens museet stadig var i sin absolut stede opstart. En enorm stor tak fortjener også Olieholden, der for mange år siden skabte det første fængselsmuseum i kælderen lige præcis under jer her i dag. Uden dig, Ole, så kunne Horsens Museum ikke have skabt det her museum, vi har i dag. Det hjælper det. Ja, ja. Det er godt. Vil du først? Ja, det vil jeg gerne.
Skal vi ikke gøre det her herinde nu? Jo, vi... Vi er med her. Tager vi første gang. Og så har vi sidste gang. Sådan. Og hermed er udstillingen åben. Ja, Anne Bjerg her. Tillykke med i dag. Det er jo en mærkelig dag for fængselsmuseet. Ja, det må vi sige. Det er det. Det er en rigtig dejlig dag i dag. Og det er så et led i jeres formidling? Ja, man kan sige, vi åbnede jo for 5 år siden heroppe og lagde en plan om, hvordan vi ville gerne blive verdens bedste fængselsmuseum. Det var lidt ambitiøst, men vi troede også på det. Men vi mener også selv, at vi er kommet et godt stykke af vejen. Netop ved at fortælle de helt basiske historier. Basishistorierne om, hvordan vi straffer i Danmark, men også ved at gøre det på en måde, som folk synes, det er interessant at bruge moderne teknologiske hjælpemidler til det. Vi bruger ikke de teknologiske hjælpemidler for deres skyld, men fordi de skal understøtte den historie, vi har at fortælle her. Er det ikke en balance mellem med formidlingen og en risiko for, at det bliver for populært, at det bliver rent udsagt pop? Altså, jeg synes ikke, der er noget galt med pop, men der skal bare ikke være ret meget pop på et museum, og jeg synes, vi er klar den balance her, den er vi langt fra den der popgrænse. Jeg synes, det vi gør her, det er at gøre det interessant for folk at komme herind, og så visualiserer vi nogle ting, der gør det lidt lettere for folk at forstå det. Men hovedbudskab heroppe, det er jo, at det er den autentiske stemning heroppe, og det er de fangerne, og det er fængselsbetjentene, og alle, der har været involveret, der selv fortæller deres historier. På et tidspunkt var der her i byen meget diskussion, fordi man lagde op til, at det her skulle være World of Crime. Nu er det jo en kriminel, I på en måde sætter i fokus. Ja, men det her, det er en World of Crime, kan man sige, eller det er resultatet af, at nogen har været kriminelle. Og med Lorentzen, der kan man godt sige, at hvorfor forherliger I en fange? Og det prøver vi at sige rigtig meget, og det gør vi ikke. Vi prøver at vise det menneske, som Lorentzen var. Vi prøver at fortælle om, at det faktisk er mennesker, som er i fængsel. Og så, at han er sådan lidt mere speciel end de andre. Sådan lidt måske en Egon Olsen-type, der er meget på hitsom. Og hvordan han ligesom sætter sig op mod systemet og får lavet den her tunnel og får flygtet med livet som indsats. Det er jo det, vi prøver at fortælle, at det er, nogen bliver så desperate af at være i fængsel, at de er villige til hvad som helst. Og det er jo også en del af det, når man som samfund dømmer folk til at komme ind bag murene. Selvfølgelig fordi de har gjort noget, og fordi man gerne vil have dem ud af samfundet. Men det har også nogle konsekvenser, og det skal vi også som samfund være klar over, at det har.